Så oprandt dagen, brusen er nedlagt, og fakta er opstået i ny skikkelse. Vi har her en fyldig reportage fra dagen. Hør ledelsens syn på tingene, og vi har også en snak med de to medarbejdere, som er gået over fra brusen til fakta. Ketty og Jette. Den anden sprøjt. Et gammelt ordsprog, som stadig er gyldig. Superbrusen bliver nu i dag afløst af en faktabutik. Og vi er hernede for at løje stemningen på åbningsdagen. Vi snakker med kunder. Vi prøver at høre dem af, hvad mener de om servicen, hvad mener de om butikken, hvad mener de om vareudbuddet. Vi skal også have en snak med Faktas ledelse for at høre, hvad overvejelser der ligger til grund for, at der åbnes en Fakta-butik her i den gamle brugsforening. Og vi skal prøve at snakke med dem om, hvad deres forventninger er til fremtiden, osv. osv. Som man kan se, så er der forberedt en festlig åbning med musik, og der er blomster til de første 200 kunder, der kommer, så jeg tror nok faktisk, at jeg regner med en stor tilstrømning. Hvorfor går du ud i Fakta? Det har jeg jo i mange år, du. Du er gammel kunde op fra... Ja, det er, Fakta er billigere. De har ikke alt. Men det, de har, det er billigt. Det er billigere end andre ja, butikker. Ja, det er det altså. Det vil sige, at du er gammel kunde op fra... Ja. Hvad siger du til den nye butik? Kan du kende brusen? Jamen, jeg kan slet ikke kende det. Nej, jeg kunne lige komme ind jo. Det ser helt mærkeligt ud. Jeg må sige, det er måske ikke så hyggeligt, som det var i gamle dage. Det er det ikke. Det er ikke så hyggeligt. Nej, men det, man skal vente sig til det ikke. Det er klart. Fakta er jo en butik, hvor du bare skal have en billig vare, ikke? Det er ikke en, hvor du skal stå og glæde dig væk. Nej, nej. De reklamer, det skal gå stærkt, jo. Det skal nemlig derfor, ja. Jo. Tak for det, Henrik. Jamen, det er bare om butikken her. Er du vant til at komme i Fakta? Ja, det er vi faktisk. Du er vant til at komme op på... Ja, det er vi. De har meget godt alligevel. Billigere. Hvorfor kommer du i Fakta? Fordi det er billigere. Så nu er det. Nu er det. Nu er det billigere. Det er det altså. Det er ikke det hele, der er billigt måske? Nej, det er ikke det hele. Nej. Det er samme pris over det hele næsten. Noget som sukker, det er jo billigt. Hvad siger I til den nye butik? Jamen, dejligt. Det ser jo godt ud. Ja. Det ser jo godt ud. Og... Kan I kende brusen? Nej, nu kan vi altså. Ja, vi har jo lige kommet her i 40 år i næsten. Ja, ikke også? Så vi kender jo mig og det her nede fra også. Det vil sige, at I vil sikkert fortsætte med at komme faktisk til at blive flyttet her? Det gør vi. Vi fortsætter med at komme her. Det er det er blevet dyr. Din har lavet omdannet. Ja, det skal ikke blande mig i. Nej, det lægger vi meget mærke til. Ja. Men vi har kommet meget i Fakta, det har vi. Sendt mig lidt deroppe. Og det fortsætter vi med. Vi siger tak for det. Det er helse. Ja, selv tak. Conny, må vi stille dig?
Ja, det må jeg da godt. Cody, hvorfor kommer du her i Fakta? Jo, jeg handler jo meget lokalt, alle steder. Er du vant til at komme i Fakta her på Torben? Ja, det er jeg. Hvorfor kommer du i Fakta? Fordi jeg kan godt lide butikken. Hvad siger du så til en ny butik? Jeg synes, den ser flot ud. Kan du kende den gamle brus? Nej, ikke mere. Hvad siger den unge generation? Jamen, hvad jeg siger, jamen, jeg handler også lokalt, og så er det jo billigt at handle i Fakta. Er det billigere end andre steder? Ja, det er det, men jeg handler også de andre steder, men de fleste ting, jeg kan få i Fakta, dem handler jeg i Fakta. Dem køber du i Fakta. Ja. Vil det sige, at du vil fortsætte med at komme i Fakta, selvom den er flyttet hernede på? Ja, det vil jeg. Ja. Det vil jeg. Tak skal du have. Sigt. Nej, hvorfor er det der? Er du vant til at komme i Fakta? Ja, søndag. Søndag. Ja, så kommer du i Fakta her på torvet også? Ja, men ikke hver dag jo. Altså sådan, nej, nej. Men du går heller ikke til gardneren hver dag jo. Nej, nej, nej. Det, vi gør hver dag, det kommer på lodspladsen. Ja, det gør vi. Den... Ja, sig mig engang, hvorfor kommer du i Fakta? Ja, nu i dag, der kunne lyst til, at jeg lige er kommet ned og se den nye butik hernede, hvor brusen har været. Ikke? Men, hvad siger du så? Nu har du ikke set så meget endnu? Nej, jeg er lige været inde i kigge, men jeg kan godt se, at der er en stor omforandring, der er lavet her. Du kan godt se, der er sket nu? Ja, det er der altså. Vil du fortsætte med at komme i Fakta, selvom du flytter herned? Ja, det tror jeg da. Det tror jeg da. Tak for det, Niels. Det er godt. Vi har her samlet et mindre panel fra Faktas ledelse. Vi har salgsdirektør Peter Torp, som sidder derovre. Og vi har regionchef Bibi Vandt. Og vi har Claus Jensen, direktør, administrerende direktør. Right. Og butikschef Allan Røs. Først vil jeg tillykke med en stor og dejlig butik. Og så vil jeg starte op med at spørge, hvilke overvejelser ligger der i grunden til grund for at lave en faktabutik, i stedet for at videreføre sig af Superbrugsen? For det var egentlig bestyrelsens mening langt hen ad vejen. Jeg ved ikke, hvem der vil svare. Jamen det tror jeg, prøver at svare. Altså, det er jo således, at det var jo en selvstændig forening, brugsforening, som jo ønskede en fusion med FDB, som jeg har observeret på den måde, at man ikke havde mulighed for rigtig at videreføre foreningen. Og det sammenhæng havde vi sådan en dialog med direktionen i FDB, og besluttede så den vej rundt, at det skulle blive til en faktabutik efterfølgende. Ja. Jeg så i avisen, at brugsforeningens formand, altså FDB's formand, Ebbe Lundsgaard, han nævnte noget om, at der kunne være forskel på faktabutikker. Altså han nævnte, ligesom at vi fik en, hvad skal man sige, en super deluxe faktabutik. Ja. Er der forskel? Er det på koncept, eller er det udseende, eller er der i det hele taget forskel? Ja, det kan jeg så svare på. Der er jo forskel på dem. Vi driver 228 faktabutikker, og de har selvfølgelig ikke af samme årgang alle sammen. Så det er sådan et nyt superanlæg, som vi nu har her. Det er luksusudgaven, ja. Og det er vi vældig stolte af. Årsagen til, at vi takker ja til lokalerne her, er, at vi havde for få kvadratmeter på den gamle placering. Så vi har fået små 200 kvadratmeter mere her, og en fordobling af vores lagerareal. Så det passer jo også meget, meget fint. Nu er det jo en kendt sag, at I er familie med FDB, men går familiefølelsen så langt, at man inde i Faktabutikken kan støde på kendte FDB-varer? Nej, ikke i dag. Der kan man det ikke. Men jeg vil da ikke afvise, at det kan lade sig gøre på sigt. Det er således i dag, at de er forbeholdt de enkelte foreninger, bruserne og kviklierne. Men vi håber og tror meget på, at det også vil en dag komme i Fakta. Det vil være en fordel både for Fakta, men også for kunderne. Vi kan måske endda købe cirkelkaffe ind. Det vil jeg ikke afvise. Nej. Jeg så også i avisen, hvor vi læser avis her på Fyn og indimellem, der så jeg også, at faktachefer er mellem 25 og 40 år. Er det fordi, at man regner med, at der er mere go i de unge, eller hvorfor? Jamen jeg tror egentlig, det er et tilfælde, for vi har ikke nogen øvre begrænsning på. Tværtimod så forsøger vi faktisk at finde lidt modnere. Og jeg håber da også, nu er jeg selv 40, så jeg håber da ikke, at min tid den er allerede løber på datoen nu. Men vi vil gerne have nogle modnere medarbejdere i vores forretninger, også på ledelsesniveau, bestemt. Så kan jeg sådan set godt stryge mine sidste to spørgsmål, for det går på, hvad med det grå guld, altså erfaring, og hvad med chefer, når de bliver for gamle? Ja. Nu er der jo andet end chefer i Fakta, og hvis man ser på personalsammensætningen her i vores nye anlæg, så er der jo et brikspektrum aldersmæssigt herinde. Og det tror vi også, at vi tror på, at det er nødvendigt at tøjle den ungdommelige dynamik. Så skal der lidt gråt guld i den anden. Ja. Det skal der. Der bliver også spørgsmål om de små årgang.
Ja, det gør det jo så også. Det er sådan en helt anden betragtning. En problemstilling, som vi bliver konfronteret med senere. Ja, nu taler du om ældre medarbejdere og seniorpolitik. Vi har da den fordel her i vores nye faktorbutik i Munkebo, at vi har været så heldige at få to af de tidligere brugsdamer med over, Jette og Ketty, som har mere end 25 års anciennitet i brugsregi. Så det er vi meget glade for. De kender byen, de kender kunderne og kender os også de gamle lokaler. Ja, vi kender dem. Ja, det gør I. Og jeg er formodentlig glad for dem. Det har jeg i hvert fald fået at vide. Ja. Okay. Tak. Nu tror jeg, vi går direkte til Munkebo. Jeg har stillet Allan det spørgsmål en gang, og der fik jeg også et svar, men jeg vil stille jer det alligevel. Her i byen, eller i det faktor her, der er der ingen slagter. Jeg ved ikke, om det ligger i jeres koncept. Det har jeg forstået, det gør. Men nu, vi forbrugere, hvis vi skal til slagteren og have pålæg, eller en steg, eller bare et godt råd ved slagteren, er der så ikke en risiko for, at vi lægger handlen det op, eller for at sige det rent ud, jager ikke kunderne op til Edeka på den måde her. Jeg ved ikke, om det er noget for. Ja, det er så. Ja, det føler jeg bestemt ikke, vi gør. Fordi altså, vi har lige så godt kød liggende i vores monter, som man har andre steder, og for øvrigt også i slagtersektoren. Man kan ikke gå ind og pege på et stykke og bede om at få skåret et stykke af her og der. Det kan man ikke mere, for i det hele taget er tiden løbet fra de der, på grund af omkostningerne i forbindelse med det. Ja. Så vi kører med gode ferskvarer til lave priser. Det er vores koncept. Det kan være, at I må supplere dig og sige, at en af grundene til, at vi jo ikke har sådan en slagtafdeling, ej heller andre typer af specialafdelinger, er jo, at vi betragter os som en discountbutik, hvilket betyder, at det er et snævert sortiment. Og som jo igen gør, at når vi ikke har de yderligere omkostninger, så er der nogle ting, vi kan gøre anderledes og sælge varerne billigere. Det er jo en af baggrundene for, at vi sådan gør tingene meget enkelt. Men alligevel i vores sortiment jo har mange gode, friske varer inde. Ja, men det var også, vi kontaktede nogle af kunderne herude, og det var også deres svar, at der var varer, og de var nemt at komme til, at det gik hurtigt. Ja. Altså, når vi sidder stille og roligt i armen, kan man jo også sige på den måde, at når man tager os op imod mange andre konkurrenter, specielt inden for den samme sektor som også discountdelen, så er vi faktisk den af kæderne, som har den største andel af de kendte mærkevarer. Så på den måde kan man sige, at vi jo bidrager til kunderne i lokalområdet til at få de gode kendte mærker til nogle lave priser. Ja. Nu kan det også godt være, at der er måske en speciel situation her i Munkebo, fordi der kun er én slagter, og den er i supermarkedet. Jo, men det er rigtigt. Det er jo klart, så er der ikke så stort et udvalg, nej. Nej, så går vi det op. Ja. Jamen, det er klart, at skal man have noget specielt pålæg eller nogle ønsker, så er det klart. Og så synes jeg et eller andet sted jo, det er en god. Det er godt for byen, at der er de to alternative muligheder som forbruger, ikke? Konkurrencen er hård, også her i byen. Altså, jeg tænker på vareområdet. Det er jo dagligvareområdet her, det er jo. Alfa og Omega, det må jo være service og gode butikker og kompetente butikspersonale og selvfølgelig priser, der matcher med konkurrenternes. Men jeg synes, der mangler én ting, og det er også fordi, det er specielt i Munkebo. Her i byen, der er det sådan, at de ældre, de vokser uforholdsmæssigt meget. Det er faktisk den by i Danmark, hvor de ældre vokser mest, altså antallet af de ældre vokser mest. Det, jeg vil spørge om, det er, det ligger heller ikke i konceptet, at der er vareudfordring. Kunne man ikke tænke sig og gå ind for det, fordi det ligger lige omkring det næste gadehjørne her. Ja, det ligger ikke lige for. Det gør det altså ikke. Men vi har nogle enkelte faktorbutikker rundt omkring, der yder den service, men det er ikke vores primære opgave. Det er det ikke. Men der er ikke et øjeblik i tvivl om, at hvis man kontakter Allan hernede i butikken, altså, så vil der kunne findes ud af et eller andet, enten på den ene eller på den anden måde, men det vil ikke blive systematiseret. Vi har sådan set snakket med Allan om det, og Allan var inde på, at det muligvis du vil overveje det, så vidt jeg forstår. Ja, der er jo været mange kundespørgsmål sammen, at især de ældre mennesker, at der er jo en stykke vej fra toget og så herned til jo, fordi det hele er samlet deroppe jo. Og der har jeg jo sagt, at der måske kunne være mulighed for, hvis man prøver at finde ugerne ude. Ja, bare prøve for eksempel 2-3 dage om ugen. Ja, sidst på ugen og starten på ugen, at der kunne være mulighed for det jo. Ja. Ja, tak. Så er der lige et spørgsmål til sidst, og det er åbningstiderne. Er det ikke en stakket frist for jer? Jeg mener, I kan vel ikke være tilfreds med at nå en omsætning, der her 14 millioner. Det er det PET, der må du selv få 14 millioner, og så må du holde altså under 14 millioner, så må du holde åben lørdag og søndag. Hvis I kommer over 14 millioner, som det er nu, så må I ikke. Og det er vel ikke tilfredsstillende for jer at nøjes med 14 millioner.
Nej, det jo, har du ret i. Nu er det sådan, at de 14 millioner, det er jo så uden afgifter og uden moms. Ja. Så det er jo reelt et højere beløb. Nu er det således også, at der netop lige er en vedtaget ny lukkelov, som jo træder i kraft på 1. juli, som betyder, at grænsen er ændret til 23 millioner. Og det giver selvfølgelig så den mulighed for os, at vi så kan fortsætte vores vækst. Og vi er sikre på, at vi når det op omkring. Når det er vedtaget med 23 millioner, ja. Det var det, vi snakker om. Ja, det er korrekt. Er det så med eller uden spiritus? Det er med. Det er inklusiv. Det er inklusiv spiritus. Vil det sige, at man må så sælge spiritus lørdag og søndag også? Ja, efter den periode, ja. Så kan man jo sige, at så er grænsen for det ikke sat op, fordi det er sådan set bare noget, man ikke må sælge før. Det kommer jeg til at sælge nu. Ja, det kommer med i beløbet i hvert fald. Så når I det lige så hurtigt? Nu er vores andel af spiritus og vin ikke så stor, så vi kommer op på det beløb. Men jeg mener, I stiler vel højere, gør I? Det er klart. Ja. Sådan en butik. Ja, det er klart. Ja. Nu skal vi lige se at få den løbet rigtig godt i gang, ja. Så ser vi. Ja, men hvis ikke der er flere bemærkninger fra nogen af jer, så ønsker jeg rigtig hjerteligt tillykke med den nye butik, og håber, det går godt fremover. Tak for det. Tak for det. Se, nu står de der. Nej, men altså, vil man bare komme indenfor. Det er bare nogle skjoldede mennesker på Bjerntynet. Nej, men ved hvad, det skal I endelig ikke. Jeg skal faktisk bare fortælle jer, at krydderbærpulver, det har vi ikke. Det har du ikke. Nej, men de stenfri svisker, de er kommet. Nej, det er godt. Ja, det er jo dejligt. Ja, men og ved du hvad, ellers så siger de endelig bare til, hvis der er noget, de ikke kan finde. Okay, ja, vi ved næsten, hvad vi skal have. Og så skal jeg med det samme sige, at den gade derovre, den er blind. Ja, men det, nu er de med kurv. Ja, så behøves de ikke for. Nå, ja, og de har fundet kaffen. Ja, nå, og damen, hun skal også sammen. Jeg kan da hjælpe dem, det skal jeg ikke gøre for det. Nå, nej, ja, så får de lige den sidste her. Nej, de skal have mere. Sådan. Nå, ja, nu er det ved at være jul. Sådan. Ja, så står vi bare. 2x4, ja. Men Eva, så skal jeg med det samme fortælle dem, at krydderbærpulver, det har vi ikke. Nå, det har I ikke. Nej, men hjortetaksalt, det har vi fundet. Nå, det har I fundet. Ja. Og så desværre, så dekorationslæren, den er blevet udsolgt. Den er blevet udsolgt, der bruger jeg altså heller ikke. Nå, nej, men ved du hvad, fordi ellers så var der en kunde, der anbefalede, at jeg kunne bruge marcipan. Nå, jamen det. Ja, fordi nu er det jo 1. december i morgen, ikke? Ja, nemlig. Så hvis man skal bruge det, så er det jo en fordel, at der er alternativ. Ja, ja. Det er faktisk, det er måske en endnu bedre idé, og det vil jeg straks foreslå til den næste. Ja, nå, jeg vel så. Ja, men de siger endelig bare til, hvis der er noget, de ikke kan finde. Vi står her med to damer, der har været ansat så længe i brugsen, at de næsten var kommet på inventarlisten. Hvordan er det at starte nu i Fakta? Hvad er det, Katie? Det er en udfordring. Udfordring. Ja. Hvad siger du, Jette? Jamen altså, jeg må nok indrømme, jeg har det egentlig meget godt med det. Også fordi butikken er jo lavet arm, altså det er jo ikke brugsen, vi er kommet ned i. Det er jo en anden butik, og jeg synes, den bliver flot. Nu er det selvfølgelig også lidt tidligt at spørge, fordi det er første dag, I faktisk rigtig er i gang. Jeg ved godt, jeg har set, du har været i gang op i. Det var en dag, jeg var en dag op i på torvet. Og det må jeg nok indrømme, at det havde jeg ikke kunne leve med. Altså, nej, det var ikke mig. Nej, der var for trangt. Ja, ja. Var du nået det op også? Nej, jeg var inde i Rosengårdscentret. Nå, og arbejde der? Ja, 2 dage var jeg inde. Nå. For lige at prøve kasserne, og så ikke det var helt nyt for mig. Nu, uden at forklare nogen, så kan vi godt sige, at der er jo ikke den samme service i Fakta, som der var i brugsen. Hvad siger I til det? Kan I leve med det? Ja, det kan vi. Vi giver kunderne en ekstra smil og hjælper dem op ved kassen. Hvad siger du, Jette? Jamen, det mener jeg også godt, vi kan. Altså, der er mange ting, vi godt kan føre over, som ikke koster noget, og som heller ikke tager noget ekstra tid uden, det kan vi godt. Ja. Fordi vi kommer ikke uden om, at jeg synes, det er en stor flot butik, men det er jo ikke brugsen. Nej, det er det ikke. Det er Fakta, det her, men det er en stor flot Fakta. Ja. Og der er god plads, og derfor kan vi også godt både sige goddag og farvel til folk, og vi kan smile til dem. Og skal der være en, som vi slet ikke kan finde et eller andet, så finder vi også nok en, der kan hjælpe dem. Ja. Det tror jeg helt sikkert, vi finder ud af. Har der været mange kunder i dag? Ja, det synes jeg faktisk. På nye og gamle kunder. Ja, vi har set mange gamle kunder herinde, der var vant til at komme i Fakta jo. Ja, men jeg synes, det har været en blanding. Nu kender jeg jo ikke så meget til, hvem der har kommet i Fakta. Men altså, jeg tror, det er en blanding. Simpelthen. Jeg tror, der er mange brugende gamle kunder, og så faktisk kunder. Hvad har Fakta af fordelen, når nu
at vi siger, at servicen er lidt ringere måske. Eller ikke ringere, men altså, der er ikke den samme service. Hvad har Fakta kan byde på i forhold til Brugsen for eksempel? Eller andre butikker her i byen? Jamen altså, jeg synes jo Fakta, det er jo en prisbillig butik. Så det er jo det, der er, og du får alle almindelige dagligvarer her. Altså, skal du have specialiteter, så må du gå hen til en anden butik. Derfor skal de måske også have lidt mere for de andre varer. Men altså, din daglige forbrug kan du få her til billige penge. Ja, det får vi lidt billigere her. Ja, det gør du. Det er så det, der skal få folk til at gå i Fakta. Kom, ja, og så kan du heller ikke forvente helt nøjagtig samme service jo. Altså, der er nogle ting... Service koster penge. Ja, det gør den. Og der må du så ligesom vurdere en lille smule. Der er så nogle ting, som ikke koster penge, som vi godt kan yde alligevel. Nu Fakta, vi kan godt sige, uden at fornærme nogen, der ligger ikke lige rundt omkring gaden. Vi skal gå lidt, eller folk skal gå lidt længere. Tror du, folk er villige til det, Katie? Ja, det tror jeg. Når de skal spare lidt penge, så kommer de som nok hernede. Når de opdager, at de kan spare penge? Ja, og så får de lidt frisk luft. Ja. De siger jo altid, at vi skal sørge for at få lidt motion. Ja. Så må det være en god ting at gå ned, så hvor de kan få varen lidt billigere med hjemme også. Slet ikke skade. Nej. Og gode parkeringsforhold. Ja, det er der jo. Det må vi erkende. Og så kan vi købe benzin samtidig, hvis vi er i bil. Jamen, ja, jeg vil da håbe for, at I må blive tilfreds. Vi kender jo fra Brugsen, og vi er ikke et øjeblik i tvivl om, at I vil fortsætte med at være flink og smile til mig. Det skal vi nok gøre. Det gør vi. Held og lykke med det. Jo, tak. Tak. Her ser vi så Faktabutikken, den gamle Faktabutik, der er under afvikling. Og vi kan nok se, at der foregår noget, men det er egentlig helt utroligt, at de varenummer, eller det varesortiment, som man har nede i Brugsen, i den kæmpe store butik i forhold til her, det overhovedet kan være der. Der er masser af varer her endnu, og der er flyttet kolossalt mange dernede. Så vi kan sige, at der har været behov for en udvidelse. Men hvornår de så bliver færdige med at rydde varerne ned her, det er vist ikke godt at sige. Vi kan se, at du har travlt. Er det varer, der skal ned i Brugsen nu, eller det er altså en ny Faktabutik? Det er varer til en anden butik. Til en anden butik? Ja. Nå, ikke her i byen. Nej, nå, ikke her i byen. Vi kører et andet sted hen. Ja. Var det ikke nemmere at køre ned i Brugsen? For billigere, mener jeg. Jeg har bare fået beskidt på, at jeg skal køre et andet sted. Nå, okay. Godt. Lige nu går vi i den gamle butik og står sammen med Bibi Vant, som er regionschef. Det er rigtigt, ja. Bibi, vi har været rundt og kigget lidt, og jeg synes jo, det er utroligt, at overhovedet der er ved plads her, at I kunne ekspedere og handle osv. Ja, men vi har klaret dagligdagen så godt, vi har kunnet, mens vi har haft de her lokaler, ikke? Bibi, jeg tænker på, hvad med varerne her? Altså, jeg tænker mest på friskvarer og ferskvarer og sådan noget. Der har vi i formiddag, vi startede 9:30 med at pakke butikken ned, og der er alle friskvarer, altså kød og pålæg og mælk og den slags, det har vi fået bukseret videre til nogle af vores store butikker inde i Odense område, så de lynhurtigt kan få solgt de varer. Ja, det ryger slet ikke ned i den. Nej, det er split nye varer, vi har dernede, friske fra i dag. Ja, okay. Og hvor tids forbindelse? Ja, undskyld. Det eneste, de får ned i den nye Fakta dernede, det er konserves og altså varer, der har lang holdbarhed, toiletpapir, køkkenrulle og den slags. Og det er det sidste, vi pakker. Og vi har været i gang i 5 timer, og ja, vi er mere end halvvejs færdige. Hvad er det, bliver I færdige i dag, tror du? I store træk, ja. Altså, vi holder tidligt i dag, og så tager vi lige det sidste nap i morgen. Ja. Så er vi færdige op. Ja. God arbejdsløs. Tak til jer. Tak.
fest og farver på åbningsdagen, og de ansatte tror også på fest og farver i hverdagen.